der var trængsel i galleri Brænderigården i Horsens, da udstillingen med billedkunstneren Nis Schmidt åbnede. Helleristninger, eller måske skibsvarer, romanske buer og nøgler er blandt symbolerne, der bruges i billederne. Og Nis Schmidt viser krus, der er udenfor, eller i ensomhed. Ja, altså hvis du kigger på det der, så hed de der krusbilleder oprindeligt portræt af et krus. Fordi de minder om et menneske, der har fået sit hak i tuden. Og når man så ser de hak i tuden, så ender det jo sådan. Vi ender alle sammen som skeletter, for tiden går, og vi går med, og vi bliver pillet af. Og får vores spor af livets gang. Det var sådan set. Så er der her nogle linjer, ligesom på den sorte tavle, der er skrevet noget, men det er visket ud igen og skjult, så det er skriften på væggen, man ikke kan tyde. Nej.